Noen finner frelse ved å be, noen ved selvplaging, og noen ved å stenge hele verden ute. Å leve i en parallell virkelighet på nettet er nå blitt så vanlig at i Kina, Japan og USA er det egne rehabs for mennesker som har utviklet avhengighet i så stor grad at de ikke lenger vet hva som er virkelig. Det antas at nærmere 90 millioner mennesker bruker mer enn 4 timer daglig på nettspill. 20 millioner av dem bor i Kina, der en mann i år dukket opp på døra til en medspiller og drepte ham i virkeligheten fordi den hadde stjålet et virtuelt sverd i spillet. Spillet handler dybest set om at udvikle den karakter, man nu har valgt at spille. Du vælger mellem 8 forskellige grundtyper af karakterer. Du slår et monster ihjel, så får du nogle experience points, og når du har et vist antal experience points, så stiger du et level. 1, 2, 3 og så videre. Jo højere level du bliver, jo sværere bliver det at blive højere level. Det er ikke non-playing characters, som det hedder NPC'er. Det er andre mennesker, der sidder ude i verden. Jeg kan sidde og spille med en fra Israel, eller en fra Portugal, eller en fra Danmark. Og så snakker vi om, og så laver vi gruppearbejde, og nu slår vi den her mand ihjel, som vi skal slå ihjel for at komme videre i spillet. Så man kan ikke gennemføre det her spil alene. Og så kan man se, når de kommer online, når de kommer i spillet, og så kan jeg snakke med dem og sige, hej, har du tid? Vil du mødes, og så slå et monster ihjel sammen? Så vil gerne. Det her spil indebærer for mig en masse snak, en masse samarbejde med en masse mennesker, og der er jeg jo mig selv på den måde, jeg samarbejder. Men hun har jo nogle overnaturlige kræfter, som jeg selvfølgelig ikke har, og det fede ved hende er, at hun har fuldstændig styr på det, hun laver. Er den bedste i sit field. Altså det er det, der er det fascinerende ved det, at jeg har fuldstændig kontrol over den her verden. Det er en anderledes i den virkelige verden. Vi vil nødig drive gjøn, men etter å ha forsøkt å snakke norsk i en halv time uten at hun har forstått et eneste ord, har vi en følelse at det ville være lettere å snakke alvisk og gjøre seg forstått. Derfor foregår altså dette intervjuet på engelsk. Well, how much do you play every day? Omkring 8 timer, hvad jeg tror. Gennemsnitligt. A day? Ja. Does it sort of make you not approach other people because you don't need them, because you have friends online, or? Jeg er nok hurtigere til at afvise muligheder i virkeligheden. Når folk er, vil du med ud og have en øl efter arbejde? Så tænker jeg, nej, det vil jeg ikke. Jeg vil hellere hjem og spille computer. Since you choose to spend so much time online, I wonder, what's your view on the world, the real world? I think it sucks. Jeg bryder mig ikke om det. Når man er inde i spillet, så snakker jeg med så mange forskellige mennesker fra så mange forskellige lande. Jeg snakkede med netop en fyr fra Israel om, hvordan terror og krig er en del af hans hverdag. Og en fyr fra Portugal, der var sådan, at efter kl. 10 om aftenen kunne han ikke gå uden for døren alene. Så skulle de gå i grupper, for ellers så fik man tæsk. Og det er der sådan en verden, jeg slet ikke kan forholde mig til.